Første gang jeg egentlig kom ud med det, det var egentlig på vej hjem. Jeg havde været et eller andet sted med min mor, og vi sad i bilen, og det er egentlig bare noget, der havde trykket mig i rigtig, rigtig mange år. Så lige pludselig begynder jeg at græde og bare siger, at der er noget galt, og at jeg sveder rigtig meget. Og så min mor, hun tog det meget stille og roligt, og det var en kæmpe befrielse ligesom at komme ud af det, eller komme ud med det. Så vi opsøgte egentlig min almindelige læge, og vi fik en henvisning til en hudlæge, som egentlig ret hurtigt stillede den her diagnose. Og egentlig fik vi en god snak omkring, hvilke muligheder der var. Jeg fik primært at vide, at der var, selvfølgelig var der forskellige håndkøbspræparater. Så var der det her iontophorease, hvor man sætter hænderne ned i et vandbad. Og der var noget, der hed Miradry. Og der var forskellige piller. Og jeg har egentlig prøvet det alt sammen. Der har bare ikke rigtig været noget effekt. Dengang jeg var til den samtale, der fik jeg at vide, at Botox nok ikke var vejen. Det var ikke noget, han anbefalede, så det er egentlig aldrig rigtig noget, jeg havde overvejet. Og min mor synes også på det her tidspunkt, i forhold til det, vi var blevet oplyst om, at det lød lidt voldsomt. Så det var egentlig ikke rigtig noget at gå videre med. Og så blev jeg medlem af en gruppe på Facebook for ligestillet, og der var rigtig mange, der skrev, at de havde været igennem hospitalet og fået henvisning til Botox, og der var mange, der havde oplevet rigtig positiv effekt med det. Så jeg kontaktede min læge igen, og så fik han en tid til mig på Bispebjerg, hvor vi snakkede det igennem, og jeg fortalte om mine gener og min oplevelse med det hele, og så fik jeg en henvisning herud til. Og så har jeg prøvet Botox en gang før i hænderne, og det har egentlig givet enormt god effekt. Det har virkelig været rart, at mine hænder rent faktisk har været tørre for første gang i rigtig, rigtig mange år. Ja.